life on my own. More could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Cause that is. Yeah, okay. Want a lot for Christmas. There is just one thing I want need. What about you, princess? Må ellers redigere det der. Kan man ikke? Syn! Jamen, jeg kan ikke tekst. Syn! Jeg kan ikke gå i højt på tredje sprøjte top. Der går Søren sko. Nej, vi kan ikke komme forbi der jo. Hold dig nede. Det er godt. One for Christmas is you. Så kan vi bare synge færdig imens, jo. Nej. Gør det. Oh, baby. Det er forkert, det er nede. Næ. Jo, jo. Blink af dem. De fede røghuller. Bare kør rundt om. Bare kør rundt om, ja. Drive via. Du kan komme igennem der, man. Du kan køre igennem over ved bordet. Ja, tror du selv, man. Hvad? Der er der masser af plads. Nej. Og da kæft, det er der da. Så falder man ned i graven. Ja, hvad så? Kom så, vi det. Gå nu. Ja, men jeg kan ikke tænke. Ja. I just want you. Jeg må lige spille noget, man kan have teksten på. Can I do all I want for Christmas is you. Skridt med den hånd. Den er brækker. Den er nok på røven. Ja, det er sgu da ikke undre mig en skid. Ej, hvad er det næstigt. Har du ikke engang vasket fingre, kunne du? Nej, det er ikke skidt også. Nej, skridt, mand. Puh, ja. Simpelthen sådan næstigt. Ba-ba-di-ba-du-ba. Ej, der kommer en! Okay, måske ikke lige for en chefernes kontor og sådan. Det skal pænt. Ja, det skal jeg love for. Ej. Yeah. Nu synger du. Oh, lad Lonja køre, kan vi ikke spærre hende, mand? Nå, okay. Det er jo det. Mads game. Du kan spærre Nicolaj. Ja, jeg bliver nok glad. Grum ned af fjernbilen. Det var ikke mig. Dennis sagde skulle. You could ever know. Kan I spørge Marianne, om hun har mere slik? All I want for Christmas is you. Ikke stik af? Vi skal da afsted, mand. Vi er på arbejde, bro, man. Vi skal bare ind og knøkle og røve noget bogserne, man. Hvad sagde du? Hæ? Hvad sagde du? Vi skal ind og knokle, ja. Det går du ikke lige med. Jo, jo. Røve noget bogserne. Hvordan er det? It is you. Jeg får nok, jeg bliver kvalt i det pynt. Alt tømt, ja. Hej, hej.